lummer vinter. Behandlingen af de slikkesyge. Den 15. december. Christina Fridil står på bagtrappen ved pension Fridil. Det er få år siden, at hun i andelslandsbyen Hipsted åbnede sine diskrete ophold for krænkelsesafvænding, og succesen har overvældet hende. En busfuld med hasteklienter i lyseblå skjorter har fuldstændig lagt pensionen ned, og alt disponibelt mandskab er kaldt ind. Det handler om et pludseligt behov for en dyb renselsesproces i medieuniverset. Nu står hun her med en cigaret og en sandwich og hugger den i sig. Redaktørerne for De Blå Skjorter render stadig rundt på gangene for at finde hende og for at holde de nysgerrige pressefolk væk og stanken. Om få minutter kommer det hold, hun har haft kontakt på siden sensommeren. Politikerne. Det bliver en lummer vinter, for under sneen forstummer de dumme klummer, der tænder som mundtunger, forhindrer det unge under, der glemter, hvad det jeg siger. Er det mærkeligt, at jeg mærker, det skriger, for det er forfærdeligt, at vi færdes på stier, ved de bjerg, vi bestiger, er et bjerg, tiger, tigers kamp for værdier, så jeg siger. Det bliver en lummer vinter, for under sneen forstummer de dumme klummer, der tænder som mundtunger, forhindrer det unge under, der glemter. Hvad er det, jeg siger? Men er det mærkeligt, at jeg mærker, det skriger? For det er forfærdeligt, at vi færdes på stier, hvor de bjerg, vi bestiger, er et bjerg, tiger, tigers kamp for værdier. Så jeg siger, det bliver en lummer vinter. Det bliver en lummer vinter. Hun er forberedt på de første 24 timers intensive chokreaktion, som alle klienter kommer med. Der er ikke noget at se. Det var en anden tid. Det her er også en proces for Christina Fridil. Hun er jo en moden kvinde, som ikke er helt ukendt med de svingende standarder i den maskuline forførerkunst. Både når de puster sig mere og mere op som heliumballoner, de ikke har kontrol over deres eget eksplosionspunkt. Og når det så går galt, og det hele bare kollapser. Når hele deres indsats er ved at forvitre fra anerkendt succes til rollerne som slimede mandslinger, så er det svært selv for den mest hårdføre afkrænker. Hun kan næsten ikke bære, at krænkerne smyger sig udenom spørgsmålene, og de står som små drengebørn med en legepind i hånden og forsvarer sig med argumenterne. Det passer ikke. Hun er psykisk syg. Det store hold af komikere udvandrede en for en, da opmærksomheden var på de lyseblå skjorter. Christina tørrer sig om munden med et lille fnis. Ja, de kan jo ikke anmelde hende dårligt, for de vil jo ikke indrømme, at de var her. Nå, en knasen i gruset afslører. Nu kommer bussen. Det ligner en overdrevet 3D-kopimaskine, da mænd i de samme jakkesæt og hvide skjorter kommer ud af fordøren med hovedet nedbøjet i den vinkel, der betyder ingen kommentar. Og det er stort set sådan, de næste timer foregår, som forventet, og ingen kommentar. Efter en udmagende dag stod Christina som en hængkat ved aftenbuffeten. Først troede hun, det var en vinterflue, der pillede ved hendes ører. Hun vendte sig om, og en lille mand med nudelhår stod foråret og smilede bredt. Hvad fanden? Slikker du mig i øret? Christinas øjne lynede, og slikkemanden smøg sig væk i rækkerne. De havde brugt hele formiddagen på anerkendelsesterapi i politikergruppen, men deres aversionsbamser var blevet nasset, fordi politikerne havde suttet dem på ørerne og stukket hånden op i den uldne bamsenumse. Christina havde endda prøvet at kogevaske bamserne, men de små elektroniske aversionslyde var nu gået i overgang, så hvor de før havde sagt, slip mig, slip mig, nu brægede højt, slik mig, slik mig. Christina kiggede ned i buffeten, fortrydeligt. For hun havde overset noget. Kokken havde overgået sig selv i fuldkommen forkerte retter. Her var jyske gode ben, kyllingevinger med barbecue-sauce, grøntsagsspyd og ispinde til dessert. For helvede også. Hun kiggede rundt i spisesalen, hvor politikerne sad med blussende kinder og slikkede fingre med en ildhu, som en mellemsvær labrador med en bakke leverpostej.
På bordet med borgmestre sad de med øjnene stift rettet mod Christina og kørte den rundmælkede dreng hurtigt ind og ud i munden. Hun smed tallerkenen fra sig i opvaskestablen med afsky. Der skulle andre metoder til. Christina satte stole op på rækker som en bus, og hun stod klar til klienterne. Nu måtte det ikke fejle. Hendes renommé som den førende krænkerterapeut skulle forsvares. Hun havde taget en kuffert med sig. Der var remedier til de sværeste sager. Åh, bare det ikke blev nødvendigt. Politikerklienterne kom ind og kæmpede om de forreste pladser. Christina sendte dem diabolske blikke. De herrer, den mærkværdige idé om, at I skal slikke på andres ører og nakker, får I nu lov til at udleve i 2 minutter. Christina tog et æggeur frem for kufferten. Og tiden begynder nu. Der var dødstilhed i forsamlingen. Mændene kiggede på hinanden. Tanken om at smække sin tunge op af en 5 o'clock shadow, tidsånden civiliseret skægdesign, eller smage på mandeparfumer, var ikke umiddelbart tiltalende i den udbredte binære forsamling. Men bagerst kunne det lille nudelhår ikke modstå fristelsen for et par store, lange ører på stolen foran ham. For helvede fred, hyldede manden med de lange ører. Christina foldede armene og kiggede stramt på forsamlingen. Forstår I nu, hvorfor at man ikke skal slikke på hinanden uden samtykke? Men ved de ord var det, som om hun havde sluppet hundesnoren på en stor, savlende Sankt Bernards hund løs. Frede kastede sig ned gennem rækkerne og stak tungen ind i ørerne og slaskede sig op af halsen på hele gruppen af politikere, der panisk prøvede at få ham væk og slog blæserens revær op for at dække sig til. Christina lod de 2 endeløse minutter gå, indtil æggeuret ringede. Så tog hun et rapt førergreb på Frede og fikserede ham på gulvet. Gudske tak og lov, at hun havde lært selvforsvar på et af Hipsteds hedengangende kurser for frigørelse af kvinder. Mens Frede snoede sig vellystigt under hendes vægt, kiggede hun på politikerne og råbte med klar stemme til de øvrige kursister. Hvorfor sagde I ikke fra? Er I ikke lidt snærpede? Og I kunne jo bare stukket ham en flad, eller lært at forsvare jer med lidt karate. Ja, det sidste havde Christina taget med fra komikernes hold, men det passede så godt i situationen. Politikerne sad som små skoledrenge, der var taget i at tage billeder op under pigernes skørter. Er det, hvad I har at sige? Fortsatte Christina skuffet. Nå, men nu ved I, hvordan det er. Så nu sætter jeg sammen 2 og 2 og gennemgår de 10 påbud. Og dig, Frede, du er jo helt umulig. Christina krabbede sig hen til kufferten og flåede en beskyttelseskrave op af den. Hun havde gemt den som en relikvie fra en elsket kamphund. Bassemands sidste dage. Med en enkelt hånd gennemgik hun halsstillingerne fra schnauzer til Grand Danois. Hun fandt den passende størrelse labrador, som hun satte på Frede. Så kan du stå der som en standerlampe i hjørnet og holde tungen for dig selv. Det bliver en lummer vinter. Det bliver en lummer vinter. Lyt med i morgen til næste afsnit af julekalenderen Lummer Vinter. Musikken til Lummer Vinter er skrevet, komponeret og sunget af Sebastian Brønum. Det bliver en lummer vinter. Det bliver en lummer vinter.